Analyse og Plumse. Det er lidt film dag video. Det er jo mig, at det ligger lørdag den 13. november. Og jeg er taget til Bones. Fordi vi skal være en fødselsdag her. Med noget familie og venner. Og jeg har faktisk sådan, at jeg har sådan set spist hende. Men det er rigtig hyggeligt. Og det der... Men ja, jeg har prøvet at spise på Bones, nu kommer de andre ud, kan jeg se. Og jeg står derinde for at få lidt fodvarme. For det er koldt, jeg kun ikke lader sådan på. Og jeg har jo begge vacciner. Ja, du har begge vacciner. Ja. Så var jeg fri for at blive testet en gang. Men jeg skulle lige blive testet i morgen, fordi jeg skal til en anden fest. Eller anden sted end at spise med nogle andre. Nemlig mit arbejde. Senere. Og der skyder at have en negativ covid-test. Fordi vi er på en i højsæson nu. Jeg kan fint komme ind med coronapas, men det får at vise, at jeg er negativ. Så jeg ikke kommer, hvis jeg ved ikke, om jeg er smittet. Bare kom ind til festen. Og så bare smitter dem alle sammen. Der får vi at vide, at vi skulle have en negativ test, inden vi møder op. For vi har brug for de mennesker, vi kan. Og så er lige pludselig nogen, der med sløj, og vi har fået på, og så bliver smittet. Så får alle andre chauffører travlt. Og ved at det gælder om her, så gør vi kan. Og hjælpe hinanden. Og hvis I hjælper mig med at lide det video, så er I velkommen til at gå ned og like og subscribe. Hvis du står på klokken, så jeg håber besked, når der kommer en video. Og undskyld, jeg blinker så meget med mine øjne. Der er bare meget at sige til. Nu er det sekundens tid, og jeg er kommet tilbage til Herning. Og jeg kommer til at mødes med en kollega. Venner og kollega. Og jeg får kommet lomber, det er bare at tage selv buffet. Wow. Så synes jeg, det var hende også til julefrokost. Der var der risengrød, der risen mange. Det smager godt. Men hvis vi finder mig til langt, så skal jeg have noget at spise igen. Nu er vi så gået fra flammen til bowlinghallen. Jeg ved ikke engang, når jeg synes var her. Det var så godt også med firmaet. Men der er... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Der er nu på baner. Der kan være mange... 3-4 spiller på hver bane. Jeg ved det ikke. Ude er godt. Hjemme er bedst. Jeg var 3-4 hold for min... Det bowlingbane, vi havde. Jeg var den dårligste. For det meste vil jeg også bare sige. Det handler ikke om at vinde. Det handler om bare at have det sjovt at være med. Og det var ikke hyggeligt. Så nu er jeg hjemme igen. Så skal jeg over lige få nogle få timer søvn. Og så skal jeg afsted igen. Fedt, mand. Jeg skal det helt over til Sjælland. Helt over til fucking Djævløen. Ah, nu er jeg derovre. Så jeg skal lige hurtigt tjekke den sidste. Og så skal jeg i seng. Så vi så for lige med. Hvis I kunne lide den video, så husk at like og subscribe. Og så ses vi igen i en anden video, hvis I husker at trykke på klokken, så får I besked, når der kommer en ny video.